Jeg hedder Mia Fransen, og jeg arbejder i HR-afdelingen i CD, Community Education and Direct. Min rolle den er for det første at supportere forretningen inden for alle HR-kerneprocesser. En normal dag for mig vil typisk være, at jeg møder ind på kontoret. Så vil der være en kort briefing med mine kollegaer. Og derefter så vil jeg have en række møder, jeg vil have nogle samtaler med de personer ude i forretningen, som vi supporterer. Det betyder rigtig meget for mig at arbejde i Lego-koncernen, forstået på den måde, at jeg tror egentlig, jeg altid har ønsket at arbejde for Lego. Det har altid været noget, der sådan stod for mig som, at det var bare et sted, jeg gerne vil være. En rigtig god dag for mig, det er hver dag. Det er, når man kører hjem og føler, at man har lykkes med det, man skal. En god dag, den er kendetegnet ved, at man på Lego bare har et rigtig, rigtig godt arbejdsmiljø. Altså, jeg må nødt til at kende, at jeg har ikke bygget ret meget med Lego, før jeg kom til Lego. Men jeg er blevet meget forelsket i Architecture-serien, og har købt både The White House og Empire State Building og en række af de her produkter. Jeg tror, jeg er med til at gøre en forskel på den måde, at i en funktion som min, som HR, og supportere forretningen, sådan at de kan få frigivet, energi til at koncentrere sig om det, som de er rigtig gode til, og det, som de er ansat til. Så jeg bidrager på den måde, at jeg tager en masse opgaver væk fra ledere og medarbejdere inden for det område, hvor jeg ved noget, sådan at de kan passe deres arbejde på bedste vis. Jeg arbejder globalt i Lego på den måde, at jeg sidder med på en masse HR-projekter på tværs af organisationen, hvor jeg har stakeholders i USA, i Tyskland, i England og i Billund selvfølgelig. Og vi sidder og har, måske ikke daglig kontakt, men så i hvert fald kontakt ugenligt. Hvis jeg skal nævne et globalt projekt, som optager meget af min tid lige i øjeblikket, så er det onboarding af alle vores nye medarbejdere, og alle de nye medarbejdere, vi skal onboarde inden for de næste par år. Jeg ser muligheden for udvikling i Lego som uendelig. Endless opportunities i den forstand, at det er en stor organisation med mange forskellige forretningsområder, så du har mulighed for enten at udvikle dig personligt, fordi du får chance for at komme med på en masse spændende projekter, men også rent fagligt, fordi der er så mange rigtig dygtige mennesker, som kan noget lige specielt inden for det her felt, som man kan lære noget af.